God aften, måske i god eftermiddag, eller ligefrem god morgen, og velkommen til Udsyn Verden i Odense. Til nu kan jeg jo mest af alt byde på valgflæsk. Vores lille redaktion har med usædvanligt dårlig timing været ramt af corona og anden efterårssyge under det meste af valgkampen, men har så selv lige nået en smule, som vi har samlet i denne udgave af Udsyn Verden i Odense. Og vi starter med starten, hvor vi mødte nogle af de nye fynske folketingskandidater. Så skal vi igen til folketingsvalg i Danmark, og denne gang for første gang i mange år, før en valgperiode på 4 år er gået. Jeg synes, det havde været bedre, hvis der havde været noget senere. Det er helt klart. Det synes jeg. Og der er jo heller ikke nogen ordentlig begrundelse for det. Ja. Det er jo sådan en kunstig begrundelse. Altså, jeg synes, det er rigtig åndssvagt, at vi skal til valg allerede. Jeg synes, det ville være meget mere praktisk, hvis vi gik til valg til sommer. Især fordi, at der sker rigtig meget. Verden er basically sådan ved at gå under. Verden står i brand, og jeg synes egentlig, at regeringen har brug for støtte mere end at blive væltet. Og vi har ikke brug for en ny regering lige nu, synes jeg. Jeg tror, det er et meget godt tidspunkt. Så blev der renset lidt ud. Men det virker også sådan lidt... Ja, sådan lidt påtvunget. Men vi kan jo ikke love guld og grøn skov. Og lave en særskat på rederierne. At vi holder fast i, at familien er grundsten. Danmark leve! Men nu står vi jo midt i en valgkamp, eller i hvert fald. Selvom statsministeren ikke har ville udtale sig om valg og valgdatoer hen over sommeren, så har alle partier længe været parat til den første uge i oktober. Og imens de, der har været valgt, var til åbningsdebat på Christiansborg, så var nye og knap så kendte kandidater allerede på gaden i Odense. For det første så er jeg meget optaget af, at vi får hjulpet de unge, som har ondt i sjælen. At både vi får hjulpet dem, der har det svært nu, vi får sidestillet psykiatrien med de fysiske sygdomme, så man får, hvad man kunne kalde, ligesom at have, vi har en kraftpakke. Så kunne jeg godt tænke mig, at vi havde noget tilsvarende inden for psykiatrien. Det er den ene ting. Og så også forebyggelse. Altså vi starter tidligt allerede, når børn er i vuggestue og dagpleje i børnehave, så vi får sat ind, så vi får skabt nogle robuste unge. Og så er jeg meget optaget af det fynske erhvervsliv. Jeg har selv 25 års erhvervserfaring og driver selv virksomhed, så det lægger mig også rigtig meget på sinde. Mens de, der har været valgt, var til åbningsdebat på Christiansborg, så var nye og knap så kendte kandidater allerede på gaden i Odense, hvor man blandt andet kunne møde en socialdemokratisk industritekniker, Thomas Skriver Jensen, der er opstillet til Folketinget for første gang. Jamen, jeg håber, at jeg kan komme ind og få lov til at tale lidt om min og mine kollegaers hverdag. Altså ude på fabriksgulvene, og om folk, der arbejder på byggepladser, folk, der arbejder på lærepladser, altså helt almindelige lønmodtageres hverdag. Det er den forskel, jeg vil ind og gøre, for der er alt for få politikere i dag, der har en baggrund på fabriksgulve, lærerværelser eller byggepladser. Jeg tænkte, hvorfor ikke? Altså, jamen, er du til at gøre det? Og imens Thomas Skriver delte foldere og vingummibamser ud ved et supermarked på Hjaltevej, så kunne man i Dalum få karameller hos en ny konservativ kandidat, vinhandler John Hoppe, der også er opstillet for første gang. Vi skal have et mere enkelt skattesystem. Vi skal have fjernet en masse latterlige fradrag og alt muligt andet. Vi skal have lov til at have en enkelt skat, hvor vi alle sammen betaler en lige skat. Vi skal stoppe snakken om, at der er rig og fattig, men hvis vi alle sammen bidrager samme procentvis, og vi når i mål med det, så tror vi også, at vi får en mere lige demokratisk snak, og så kan vi hjælpe dem, der virkelig har brug for det, nemlig dem, der er allerlavest i systemet, og bruge pengene rigtigt på dem. Kun hvis det er mindre begært. Lidt senere på dagen, den første torsdag i valgkampen, var unge SFU'er ved at planlægge, hvordan de kan promovere deres folketingskandidat, kokkeelev Jonas Hulgaard Amundsen. Jeg tror, at hele mit politiske virke er bundet op på en harme over ulighed. Så det er flere forskellige ulighedsskabende elementer i det danske samfund, jeg kommer til at fokusere på. Hovedsageligt i sundhedsvæsenet. Det kan for eksempel være sådan en ting som, at syge danskere skal betale for at få deres medicin. Det synes jeg er helt absurd.
og i virkeligheden også uretfærdigt. Altså, som sygt menneske, så er man født med nogle forudsætninger, som gør, at du har et andet udgangspunkt i livet end andre. Og det, at du økonomisk skal bøde for det, synes jeg er dybt uretfærdigt, og det skal vi have ændret på. Et tema, der med stor sandsynlighed vil komme på banen flere gange i løbet af valgkampen frem mod den 1. november, er inflationen og de markante prisstigninger på energi, men også helt almindelige fødevarer. Enten herfra eller derfra, så en over fra den anden køleskab. Ja. Noget, man blandt andet mærker hos de, der deler madspildsvarer ud, som her er Stop Spild lokalt i Voldbro, hvor der fire gange om ugen er kø for at få gratis mad. Og spørgsmålet er så, om det nye Folketing skal iværksætte kompensationer, eller måske direkte støtte, for at afbøde de værste konsekvenser af prisstigningerne. Ja, altså i SF der har vi jo blandt andet foreslået, at man fjerner eller laver en midlertidig fjerning af alle, hvad hedder det, af alt det ekstra betaling der er på gas, fordi det vil hjælpe nogle af de børnefamilier, som oplever en enorm stor stigning på deres varmeregning, ikke kun en fordobling, men en tredobling, en firedobling. Så længe vi gør det rigtigt, så synes jeg helt sikkert, at vi skal det. Altså, det skal være indsatser, der er målrettet mod at hjælpe de mennesker, som har mindst. Ja, det er jo et svært spørgsmål. Jeg synes, vi har givet god hjælp. Altså, jeg kan lige så godt sige, som tillidsrepræsentant på en maskinfabrik, så ved jeg udmærket godt, hvad det betyder for folks hverdag. Ikke bare folk på overførselsindkomster, men sådan set også folk, der går på arbejde, at inflationen den er stigende på den måde. Så jeg tror, vi er nødt til, jeg synes, det er fornuftigt, at regeringen har givet varmehjælp til nogle af de grupper, som ikke har mulighed for at gå op og forhandle løn med deres chef, altså folkepensionister, unge på SU osv. Jeg tror, vi skal gøre mere, altså, for der er ikke nogen tvivl om, at den her vinter den bliver rigtig, rigtig mørk og kold, og varerne kommer til at fortsætte med at stige lidt endnu. Så jeg synes, vi skal gøre mere. Vi kan ikke gå ind og hvad hedder det, give store kompensationer til alle, uden at vi kan risikere at puste til inflationen. Men så tager for eksempel ude på Nordfyn, hvor ikke har tilkobling til fjernvarmen, men har pillefyr, men har gasfyr, men kører langt for at komme på arbejde, ikke også? Det vil sige, at man har dyre omkostninger i diesel og benzin, ikke også? Der er det der, at man måske kunne pille lidt ved afgiften på diesel og benzin, så den, der bor ude i, hvad hedder det, ikke byerne, men landområderne, egentlig har råd til at leve. Fordi lige nu, der har de bare stigende omkostninger på alt. Problemet er bare det. Det er, at vi jo ser, med det samme, vi begynder at fjerne en afgift, ligesom vi gjorde med el, så går man straks ind fra dem, der tjener pengene, og så hæver man bare priserne igen. Der skal vi nok lige ind og kontrollere det lidt bedre, og lave et bedre fodarbejde, hvis man gør det. Den galopperende inflation og de høje energipriser skyldes jo krigen i Ukraine og konflikten med Rusland, der har leveret store mængder af gas til det europæiske marked. En afhængighed, der nu skal erstattes af andre energikilder. Vi har besluttet at udsætte kulstoppet til foråret 2024 og dermed indkøbe mere kul. Klippet her er fra den 21. september, hvor Odense Byrådets økonomiudvalg havde besluttet at forlænge brug af de stærkt CO2-forurenende kul på Fynsværket frem til foråret 2024. En lokal beslutning, der illustrerer et aktuelt dilemma om, hvor meget det bliver nødvendigt at gå på kompromis med de danske klimaambitioner om at udfase brugen af fossile brændsler. Vi bliver nødt til at sørge for, at danskerne har en hverdag, der fungerer. Vi skal stadigvæk have vores klimaambitioner. Ingen tvivl om det. Og jeg tror på, at hvis vi virkelig får presset det private initiativ og også lægger energien der, at så er der nogen, der lige pludselig kommer på nogle idéer og begynder at hjælpe. Men jeg tror, at situationen er rigtig svær. Vi bliver nok nødt til lige at bide i skeen i 6 måneder endnu. Altså, den krig her, den ødelægger alt. Altså, det ville være forfejlet for mig at se, hvis man bruger invasionen af Ukraine som en undskyldning for at stoppe den positive fremdrift, der har været i forhold til klima- og miljøpolitik under de seneste 3 år. Vi skal i stedet for finde ud af, hvordan vi kommer videre derfra. Hvordan hjælper vi borgerne på en god måde? Og hvordan gør vi os uafhængige af Putin? Og ikke uden at vi går i gang med at geninvestere i at udvinde olie eller gas i Danmark. Det, vi skal kigge på fremtidige smarte løsninger. Vi skal,
vi skal have fokus på, at det skal være billigere at tilkoble sig fjernvarmen. Men jeg synes, det er et svært spørgsmål, altså, fordi det er jo en moralsk overvejelse, ikke også? Altså, jeg synes rent faktisk, jeg synes, det er fornuftigt, man i Odense har valgt at sige, nu tager vi altså, hen over vinteren og bliver ved med at fyre med kul. Jeg er ikke glad for det, det kan jeg lige så godt sige, for jeg synes, vi skal af med det så hurtigt som overhovedet muligt. Men der er bare noget sikkerhedspolitisk i det, hvor jeg mener, det har været en fornuftig beslutning, man har taget. Men på lang sigt, der synes jeg stadigvæk, at vi skal udrulle fjernvarmenetterne hurtigere. Vi skal installere varmepumper hos dem, der ikke har mulighed for at komme fjernvarmenetter lige med det samme. Altså det synes jeg, vi skal investere massivt i. Der er bare nogle forhold, der gør, at det er nødvendigt at blive ved med at fyre med kul. Og det er selvfølgelig ærgerligt, men det er vi nødt til. Danmark er trods alt stadig et velstående og velfungerende samfund, selvom krigen i Ukraine har forårsaget nogle aktuelle kriser, der bør kunne håndteres med rettidig omhu og politisk fornuft, imens man samtidig sætter fokus på de udfordringer, der er på traditionelle kernevelfærdsområder, som ældrepleje og børnepasning. Og i sundhedsvæsenet, hvor sidste års langvarige sygeplejerskestrejke gjorde det tydeligt, at der er grænser for, hvor lave løn og pressede arbejdsforhold man kan byde vores velfærdsarbejdere, uden at det får konsekvenser. Der er allerede i dag mangel på uddannet arbejdskraft på vores hospitaler og i ældreplejen, og foruroligende analyser forudser, at der i 2030 vil mangle henholdsvis 8.000 sygeplejersker og 17.000 sosuer. Jeg kommer for at skal vaske dig for neden. Noget, der i overvejende grad skyldes manglende søgning til traditionelle kvindefag, der vil de sættes langt mindre end traditionelle mandefag. Det er et af de mest ulighedsskabende elementer i det danske samfund, at der er nogle fag, som ikke er lønnet på samme måde som klassisk mandsdominerede fag. Selvfølgelig vil vi være med til at ændre det. Vi skal tilbage til, hvem man værdsætter. De mennesker, der er ansat. Vi skal sørge for, at de har ro på. Og igen, der snakker jo om en omstrukturering, ikke en effektivisering, men en omstrukturering af midlerne, sådan at det går til, at de mennesker, der er der, får en videreuddannelse, at de får en stolthed tilbage, og at der også er penge til at finansiere i deres hverdag, i udstyr og materiale, og at der er ro på. Jeg synes, vi skal have ligeløn. Altså nu venter jeg jo stadigvæk på den lønkommission, der er blevet nedsat, at de kommer med deres besyv på, hvordan det egentlig ser ud. Der sidder jeg jo nok i Folketinget, hvis jeg bliver valgt, når de kommer med det. Og hvis de kommer og siger, at der er en kæmpe stor ulighed mellem mande- og kvindefag i Danmark, jamen, så er vi selvfølgelig nødt til at kigge på det, og det mener jeg også, vi skal. Det ved vi jo, der er. Jamen nu er der sat nogle eksperter ned til at sætte sig og kigge på, om der reelt er det at undersøge det til bunds. Altså en ting er, hvad vi politikere kan sige. Jeg vil også mene, at der er noget ulighed. Men nu har vi nedsat en kommission, som kommer med nogle helt klare anbefalinger og rådgiver til, hvad man kan gøre ved det. Så det glæder mig til at se. En flyer eller slik? Siger Thomas Skriver Jensen, der er en af 948 kandidater fra hele 14 partier, der den 1. november for at svare på, om han så får et af de i alt 175 danske mandater i det kommende Folketing. Har du nogle forventninger om, måske at kunne blive valgt sådan helt reelt? Ja, det har jeg. Ellers havde jeg ikke stillet op. Det skal man tro på. Selvfølgelig skal man det. Jeg tror godt på, at vi kan overbevise så mange af de vælgere, jeg går efter, at jeg kan have en reel mulighed for at komme i Folketinget. Ellers vil jeg ikke stille op. Altså, jeg gør jo alt for at blive valgt, og har en fuld tro på det. Og det tror jeg også, alle andre kandidater har. Det er derfor, vi stiller op. Vi vil prøve at gøre en forskel. Uanset hvilken regering, der efter et valg får ansvaret, så venter der kun svære beslutninger. Valgkampen, der i princippet først slutter, når valgstederne lukker tirsdag aften den 1. november kl. 20, kan nu komme omkring flere politiske temaer set fra forskellige fronter. Så måske kan vi slutte denne reportage med nogle forholdsvis klare bud på, hvorvidt Danmark for første gang siden 1978 skal have en regering med både socialdemokratiske og borgerlige ministre. Jamen, det er jo en desperat med statsminister, der står og kaster små snøre ud, ikke? Også for at blive på sin post. Altså, det hører ingen steder henne. Altså, vi trænger til at få et regeringsskifte, og Mette er ikke den, der er kompetent til at lede landet. Hun har groft vildledt det danske folk,
Og det kan en leder ikke være bekendt. Det vil aldrig fungere ude i det civile. En bankdirektør eller den lokale formand i bankoklubben vil jo aldrig kunne få lov til at sidde på sin post, hvis han er vildledt de mennesker, han står og har i foreningen eller i, som personale. Hun skal væk, og det er derfor, vi går til valg nu, og det er på tide. Jamen altså, jeg synes, det er svært. Altså, for jeg kan lige så godt sige, også da vi talte om det i sidste valgkamp, der tog jeg pænt imod det, og det gør jeg sådan set stadigvæk. Altså, for jeg tror, vi skal tage nogle rigtig svære, rigtig store beslutninger i vores samfund i den valgperiode, der kommer nu her. Og jeg mener, hvis vi laver gennemgående ændringer i vores samfund, så skal det være igennem brede forlig, og det tror jeg vil være bedst med en bred regering. Omvendt, så er jeg også bare nødt til at sige, der er nogle ting i den konservative skatteplan, der er nogle ting i det, at Jakob Ellemann i dag fra Folketingets talerstol siger, at man ikke er fan af Arnepensionen, som er uforenligt med det, jeg står for som socialdemokrat. Altså, jeg må være ærlig at sige, at jeg er splittet. Hvis det kan lade sig gøre noget til enighed, uden det går voldsomt ud over lønmodtageres frihed i hverdagen, jamen, så vil jeg være åben over for det. Men det andet, det er min første prioritet. Når der med en vis garanti kommer til at fylde de politiske forhandlinger efter folketingsvalget af Dansk Landbrugs bidrag til den danske klimalov, noget, der blev diskuteret hæftigt, da vi var til debatmøde hos Landbrug og Fødevare i Vissenbjerg. Halvdelen af jorden er i brand, den anden halvdel er under vand. Vi bliver nødt til at gøre noget, og så sidder man her og diskuterer, men vi kan ikke rigtig bevæge os, før vi har de rigtige teknologiske løsninger. Du kan jo godt have en mindre CO2-afgift som producent, hvis du for eksempel går fra at producere oksekød til at producere svinekød. Med hensyn til det der med, om vi skal producere mere kød eller mindre kød, så tror jeg egentlig, det giver sig helt selv. Det er forbrugerne, der sætter rammerne for, hvad de gerne vil have. Er det regeringens ansvar at komme med en CO2-model, som sikrer, at vi ikke jager arbejdspladser, landbrug og erhverv ud af landet? Helt talt, når man taler CO2 herhjemme, så snakker man rigtig meget om, hvad sker i Danmark. Man er fuldstændig ligeglad med, hvad sker i resten af verden. Og det giver simpelthen ingen mening. Og jeg kan da godt se, at hvis vi bare lægger en masse afgifter på jer, så ender vi med det helt i hus. Og hvem er det godt for? Vi er med til folketingsvalgsdebat hos den fynske afdeling af Landbrug og Fødevare. 7 af de opstillingsberettigede partier er kommet for at give deres bud på, hvordan landbruget i de kommende år kan tilpasse deres produktion til de samfundsudfordringer, der er med konsekvenserne af de igangværende klimaforandringer, og den biodiversitetskrise, der også er i Danmark, der hører til blandt de mest opdyrkede lande i verden. Jeg måske indstille jer på, at man skal lægge landbruget om. Vi skal udvikle, vi skal ikke afvikle. En debat, der endnu en gang tydeliggjorde den forskel, der er på de borgerlige og centrum-venstre, når det handler om miljø- og klimakrav til et erhverv, der i dag står for cirka en fjerdedel af de danske drivhusgasser. Hvis man pålægger en CO2-afgift, inden der er noget teknik, man kan indføre, og dermed så undgå CO2-afgift, så er det bare en skat. Så jo mere man pålægger det, jo mere jager man ud af landet af den næste produktion. Det er usvigeligt sikkert. Vi kan ikke overlade det til forbrugeren at lave den her. Fordi de billigste fødevarer, det er også dem, der sviner mest. Så det vil sige, at man forlanger generelt, at folk de skal vælge noget, der pisser hammerne dyrt for dem. Vi bliver bare nødt til at have nogle afgifter, fordi der er nogle erhverv. Det gælder måske også måske til et vis grad et menneskeligt træk. At der er nogen, der bedst bevæger sig, hvis der er nogen, der ligesom skubber til den bagfra. Altså, og det vil en CO2-afgift blive nødt til at gøre. Der blev i oktober sidste år indgået en politisk bred rammeaftale, hvor også landbrugets organisationer har nikket ja til, at erhvervet som helhed skal reducere deres udledning af drivhusgasser med 55-65% inden 2030. En aftale, der blev lanceret med hensigtserklæringer om mere plantebaseret produktion, mere økologi og nye teknologier, som f.eks. den såkaldte pyrolyse, hvor man kan opfange, omdanne og pløje CO2 ned i jorden. Men hvor det, der står tilbage, er at udmønte hvem, der skal gøre hvad, i hvilket tempo. Noget, der kan blive mere konkret, når der på den anden side af valget skal forhandles om CO2-afgifter på landbrugets område. Jeg tror, at afgifter kan være med til at stimulere en ny teknologiudvikling og en efterspørgsel fra forbrugerne. Fordi hvis oksekød er dyre, så er det klart,
at så bliver der en større efterspørgsel på gris, der bliver en større efterspørgsel på kylling, og der bliver en større efterspørgsel på plantebaseret produkter? Jamen det vi ønsker, det er, at, at vi lægger en CO2-afgift på al produktion på 700 kroner per ton, der bliver CO2, der bliver udledt i forbindelse med produktionen. Og de penge, dem ønsker vi at samle i en pulje, og så kigger man på fra år til år, hvilket landbrug, der har sænket deres udledning mest, og de får så pengene tilbage igen som slags belønning, så der både er pisk og gulerod, og rigtig meget gulerod til dem, der virkelig leverer, og en del pisk til dem, der ikke leverer varen. For selvfølgelig skal man spise en vin og snitsel i ny og dag, hvis man har lyst til det, og man skal spise en entrecote, hvis man har lyst til det. Man skal bare ikke gøre det hver dag. Sagde Enhedslistens Torsten Ringgaard, der næsten per refleks blev imødegået af Venstres Erling Bonnesen, der ikke mener, at man skal presse landbruget, før de selv er parat, til at lægge om til en mere klimavenlig produktion. Jamen, i den landbrugsaftale, vi har lavet, der er det jo fuldstændig rigtigt, at der ligger et delmål der i 2030 på 70%, og så i 2050, der skal man være klimaneutral. Og der siger erhvervet også selv, ja, det vil vi meget gerne opfylde, og det kan vi også, hvis det er, at vi får udviklet et ny teknik til det, som vi er inde på. Og derfor skal der jo fuld tryk på teknologiudviklingen, så man får udviklet de nye metoder og kan indføre dem. For det hjælper jo ikke noget, at man får pålagt en afgift og ikke har nogen mulighed for at reagere på det. Det er regeringens ansvar at komme med en CO2-model, som sikrer, at vi ikke jager arbejdspladser, landbrug og erhverv ud af landet. Sagde Venstres Erling Bonnesen og trak det traditionelle argument frem om, at man ikke skal stille miljø- og klimakrav, der kan risikere at flytte arbejdspladser ud af landet. Selvfølgelig skal vi jo opfylde klimamålene. Det er jo meget, meget vigtigt. Og derfor er det også samtidig vigtigt, at vi ikke jager dansk landbrug og arbejdspladser i det hele taget ud af landet. Det vil vi simpelthen ikke være med til. Og derfor er det utroligt vigtigt, at vi får afbalanceret den grønne omstilling med den teknologiudvikling, som allerede er i gang, og som vi skal komme mere af. Så vi kan sige, at en landmand for eksempel skal have muligheden for at investere i ny teknik. Det kan være præcisionslandbrug, som man sprøjter og gødsker mindre. Det kan være nye fodringsmetoder. Således at man ved at indføre den nye teknik, når den er udviklet og til rådighed, og på den måde ikke bliver pålagt en CO2-afgift, som jo bare vil gøre, at produktionen flytter ud af landet. Det er sådan set den kobling der, man skal være sig meget bevidst. Ja, og der ønsker vi så, at der kommer en afgift også på det der importeres, som en produktafgift, kan man sige, på de ting, sådan at det ikke ødelægger det danske landbrugs konkurrenceevne over for det udenlandske landbrug. Det er altid undskyldningen, og det var det også hver gang vi er kommet med lovgivning, der begrænser deres ret til at sprøjte gift ud på markerne. Hver gang vi er kommet med, så har de sagt, det er helt umuligt, så vi er ikke konkurrencedygtige, vi kan ikke klare os. Selvfølgelig bliver vi nødt til at stille krav om, for eksempel hvor meget gift de sprøjter med, også selvom de påstår, at så produktionen ryger udenlands. Det er jo heller ikke det, der er sket, men det er jo rigtig noget, altså noget er der jo om det, altså vi kan ikke afvise, at noget vil ryge ud af landet, men vi bliver nødt til at sætte de her skarpe krav. Men hver eneste gang, du stiller et krav til landbruget, ikke, så er der gråd, jammer, tænder, sknissel. Ikke? Altså det at få et resultat ud sammen med landbruget, det kan godt lade sig gøre. Men det svarer lidt til det her med, at man har en ko i en kostal, hvor kalven sidder fast i fødslen. Ikke? Og så bliver man nødt til at binde kæder omkring benene på kalven, og to voksne mænd, der trækker kalven ud af koen, for at den fødsel skal kunne lade sig gøre. Sådan er det også med politiske aftaler med landbruget. Er det i 2080, at teknologien så er til, at vi kan have en CO2-afgift på landbruget, eller er det Venstres klimapolitik? Jamen, vi skal fortsætte i det fantastiske gode spor, som vi er i. Vi skal sørge for, at der stadigvæk er penge sat ind til forskning og bioudvikling, som der jo har været og er. Vi har nogle målsætninger. Det vi mangler, det er at arbejde sammen om at finde nogle løsninger og finde nogle veje til at opfylde det, og så holde fast i, at det skal man så. FN's klimapanel er fuldstændig entydig. Hver tons tæller. Vi skal reagere nu. Som nævnt, så er landbrugspolitikken et af de områder, hvor der er tydelige forskelle på højre og venstre i dansk politik. Og derfor vil folketingsvalgets resultat også få stor betydning for udfaldet af de kommende forhandlinger om miljø- og klimakrav til landbruget i de kommende år.
Hvis man sætter sig ind i det, så vil man opleve, at dansk landbrug faktisk er blandt dem i verden, der er længst fremme, også på de her felter. I Danmark, der producerer vi faktisk fødevarene med nogle af de laveste miljø- og klimaaftryk i dag. Vi er blandt sådan top 10, kan man sige, ikke? Når vi taler om at producere de danske fødevarer. Så derfor, hvis man jager den danske fødevareproduktion ud af landet, så vil det ikke bare ske til Polen, så vil det jo ske til Kina og til Sydamerika, sådan nogle steder der, hvor de ikke går så meget op endnu i de her ting. Og så vil det jo altså være at gøre klimaet en bjørntjeneste, så vil det jo belaste internationalt klimaet endnu mere, end det bliver gjort i dag. Så det, der skal til, det er, at vi giver hinanden håndslag på, at vi opfylder klimamålene. Det har vi givet håndslag på. Og så skal der jo fuld tryk på den teknologiudvikling. Det er også i gang. Jeg tror, det her det bliver en af de helt centrale områder, hvor vi på centrum-venstrefløjen er enige om, at et af de midler, der skal til for at få landbruget til at flytte sig i forhold til at begrænse udlændingerne, det bliver en CO2-afgift. Fordi når du bliver presset til noget på den måde, vil jeg sige, det kommer til at koste, hvis du ikke begrænser CO2-udledningen, jamen så udvikler man sig også i den retning, som vi ønsker. Det er et af de vigtige værktøjer, det er en CO2-afgift på landbruget. Og så skal det handle om klimapolitik på en anden måde. Hvor meget skal den aktuelle energikrise forstyrrer de danske ambitioner og arme opfylde vores ambitiøse klimalov om 70% reduktioner inden 2030. Krigen i Ukraine har haft mange ubehagelige følgevirkninger, der også har ramt Europa og Danmark med galopperende inflation og høje energipriser, men også en mangel på russisk gas, der nu skal erstattes af andre energikilder. Vi har besluttet at udsætte kulstoppet til foråret 2024 og dermed indkøbe mere kul. Klippet her er fra den 21. september, hvor Odense Byråds økonomiudvalg havde besluttet at forlænge brug af de stærkt CO2-forurenende kul på Fynsværket frem til foråret 2024. En lokal beslutning, der illustrerer et aktuelt dilemma om, hvor meget det bliver nødvendigt at gå på kompromis med de danske klimaambitioner om at udfase brugen af fossile brændsler. Jeg tror, man er nødt til at gå på kompromis i det omfang, at det er nødvendigt. Det er selvfølgelig et meget nemt svar at komme med, men vi kan ikke gå et sted i, man kan sige, i klimaets navn, hvor det er, at det betyder, at vi smider folk fra hus og hjem, fordi vi ikke er villige til en kort periode at gå på kompromis med de klimamål, vi har sat os. Klima, det er en problematik, der vedbliver de næste mange år, og det skal løses. Vi løser det ikke ved, at vi driver vores egen befolkning fra hus og hjem, bare fordi, at vi skal holde som bestemt energikilder i en kort overgang. For at svare kort på det. Vi bliver nødt til at sørge for, at danskerne har en hverdag, der fungerer. Vi skal stadigvæk have vores klimaambitioner. Ingen tvivl om det. Og jeg tror på, at hvis vi virkelig får presset det private initiativ og også lægger energien der, at så er der nogen, der lige pludselig kommer på nogle idéer og begynder at hjælpe. Men jeg tror, at situationen er rigtig svær. Vi bliver nok nødt til lige at bide i skeen i 6 måneder endnu. Altså den krig her, den ødelægger alt. Som det er nu, så er vi nødt til at trække på de ressourcer, vi har. Og det er en ganske alvorlig energikrise, vi står i. Men udover det, så er vi nødt til at satse på kernekraft også. Og tænke det ind i dansk energiplanlægning. For uden kernekraft, så kan vi ikke opbygge et stabilt forsyningssystem. Sol og vind, det kan ikke klare det hele på egen hånd. Og så er der mange, der siger, kernekraft, er det ikke farligt? Og sådan noget. Nej, det er det ikke mere. Teknologien har udviklet sig på de 50 år, der er gået siden forfærdelige ulykker, vi har hørt om. Men kul og olie og gas, det er jo noget af det værste, vi kan bruge, når det både kommer til klimakrisen og hvad der slår flest mennesker ihjel. Jo, men altså, kernekraft er jo noget, som tager tid at opbygge, ikke også? Ikke? Og vi er jo i gang med at have planer for store vindmølleparker, også store solcelleranlæg. Det er vel den vej, man hurtigt som nemmest kommer frem. Ja, akut ja, som det er nu. Og så er vi nødt til at trække på de ressourcer, vi har. Det vil sige de kulreserver, oliereserver og gasreserver, vi har. Det er vi nødt til at trække på nu, som det er nu. Og vi kan ikke gøre andet. Rusland, de lukker for gassen, så kan vi ikke hente noget derfra. Så er vi nødt til at stå sammen i EU også og prøve at se, hvordan vi kan hjælpe hinanden. Stop for brug af russisk gas.
har åbnet en række dilemmaer i dansk klimapolitik. På Fynsværket i Odense har man valgt at forlænge brugen af kul frem til foråret 2024. Imens der også er iværksat planer om at genåbne danske gasfelter i Nordsøen. Så hvor meget skal der gås på kompromis med de danske klimaambitioner i den aktuelle energikrise? Altså, jeg må jo erkende, at nu er jeg også i Dansk Naturfredning. Og hvis jeg skal være helt ærlig, så vil jeg trods alt hellere have, at det er kul, der bliver fyret af, end at man går hen og fælder regnskoven, laver det om til pillefyr, og så er det det, man kommer i de forskellige forbrændingsanstalter. Så hvis jeg skal vælge mellem to under for at få tingene til at simpelthen nå hinanden lige nu, hvor vi har et problem, så vil jeg hellere vælge kul, desværre. Jeg synes, vi skal gøre alt muligt andet, før vi gør det der. For det første, det der med åbne gasfelter i Nordsøen kommer ikke til at skaffe os billigere gas, den kommer ind til markedspris. Lige nu, der bliver prisen bestemt af LNG-gas fra Bahrain. Før blev prisen bestemt af billig russisk rørført gas. Nu skal den gas, der bestemmer prisen, den skal altså pakkes sammen til flydende gas i Bahrain, så skal den sejles op, og så skal den pakkes ud. Det bliver aldrig billig gas. Vi får aldrig billig gas igen. Så derfor, så det vi skal gøre, det er ikke at se på andre former for gas. Vi skal se på, hvordan vi får gassen helt væk. Jeg synes, vi skal lave en Marshallplan, hvor vi i løbet af meget, meget kort tid får 100.000 vis af gasfyr lukket og får hele industrien væk fra gas. Det eneste, der kan få prisen ned, det er, at vi bruger meget mindre, og det skal gå meget hurtigt. På bare lidt længere sigt skal vi ikke gå på kompromis. Det er klimakrisen, der er en af de alt dominerende kriser, og derfor skal vi ikke sænke vores ambitionsniveau. Men det er klart, at her nu, hvis man står og vælger mellem, at vi skal have varme i husene, eller vi bliver nødt til i det længere periode her at fyre med fossile brændstoffer, så bliver vi nødt til på meget kort sigt at åbne op for, at man fyrer med fossile brændstoffer. Men altså, vores ambitioner skal være de samme. Vi skal hen over den her krise, vi står for lige den her vinter. Der kan vi undtagelsesvis åbne op for noget, men vores ambitioner skal være de samme. Vi skal være klimaneutrale, og vi skal sørge for at få udslippet af CO2 bragt ned. Altså, jeg tror ikke, da vi lavede klimaloven, var der ikke nogen, der havde forudset det nummer, som Rusland har lavet i Ukraine. Og det er klart, det har sat Europa i en helt anden situation. Så jeg ser pragmatisk på det, men samtidig med, skal vi jo den eneste langsigtede løsning på at bringe os ud af det her sikkerhedspolitiske dilemma, det er, at vi får mere vedvarende energi. Og der har jeg allerede haft et konkret forslag frem i den her valgkamp om, at vi bare alene på Fyn skal udtage de landbrugsjorder, der udleder mest kvælstof, hvor vi så kan lave vedvarende energianlæg, også på land. Skal det så være vindmøller eller solceller? Jamen det skal da være en blanding, alt efter hvad det er for nogle lokale forhold, der gør sig gældende. Nogle steder er det nok en vindmølle, der er bedst, og andre steder er det solanlæg. Altså jeg tænker, så vidt muligt skal vi undgå det her. Men altså vi kan blive tvunget til det. Men så må man ligesom prøve at have nogle klimakompenserende tiltag ekstra. Altså det har vi for eksempel haft i Odense Kommune, hvor vi har brugt kul i stedet for gas, som var planlagt. Men så er fjernvarmefyren ligesom forpligtet til at lave nogle klimakompenserende tiltag i stedet for. Hvem kan vi kan redde vores klima? Hvem kan vi kan redde vores klima? Hvem kan vi kan redde vores klima? En anden stor udfordring, både før, nu og efter energikrisen, handler om, hvordan vi kan opretholde vores danske velfærdssystem med nok uddannet arbejdskraft. Sygeplejerskerne, vi har mistet tålmodigheden, og vi er trætte af at vente på tomme løfter. Det smuldrer fra hinanden, som det er nu, så der bliver nødt til at blive gjort noget nu og her. Det er jo et kæmpe problem, at vi står om blot 4 år og mangler 6.000 sygeplejersker. Vi skal tage os alvorligt, og her hjælper hverken klapsalver eller honningkager. For vi er mere værd. Sygeplejerskernes lange strejke i sommeren 2021
satte for alvor fokus på en af de helt store udfordringer i det danske velfærdssystem. Vi skal være bedre normeret rundt omkring. Der er jo rigtig mange steder, man har været udtaget til strække, hvor man så ikke har kunne stille et nødberedskab, fordi det beredskab, man faktisk står i til daglig, det er dårligere end nødberedskabet. Så bedre arbejdsvilkår, bedre normeringer, noget, der kan fastholde personalet. En strække, der godt nok handlede om mere i løn, men også om, hvordan man i sidste ende rekrutterer og fastholder uddannet arbejdskraft i blandt andet sundhedsvæsenet, men også ældreplejen og på daginstitutionsområdet. Prognoser fra Finansministeriet siger blandt andet, at der vil mangle omkring 1.000 uddannede pædagoger, når de lovbestemte minimumsnormeringer skal være på plads i 2025. Du er ikke dårlig lærer. Nej. Og nok så alarmerende, at der i 2030 vil mangle omkring 17.000 sosuer til at varetage pleje og omsorg for det stigende antal ældre medborgere. Det er meget presset. Vi har brug for mere tid ude ved borgerne. Det der med, at man kommer ind, og man kun lige har 5 minutter, det er jo ikke ordentlig pleje, og det er jo ikke, man kan jo ikke nå at sige, hej, og hvordan har du det i dag, før man er ude af døren igen. Og tilbage til sygeplejerskerne, så siger en analyse fra de danske professionshøjskoler, at der i 2030 mangler mere end 8.000 sygeplejersker. Vi har så rigtig svært ved at rekruttere nye sygeplejersker til vores afdelinger, og det bekymrer mig, fordi at vi kommer til en voksende ældrebefolkning og en vigende ungdomsårgange, som skal vælge imellem de uddannelser, og der vil løn og arbejdsvilkår også have stor betydning. Så hvis ikke vi kan matche det, en politibetjent eller en ingeniør får, så vælger de unge noget andet, fordi det har faktisk stor betydning. Så et af de vigtige spørgsmål i den igangværende valgkamp har været, hvad der skal til for at fastholde og ikke mindst for flere til at søge en uddannelse inden for de fag, der er nødvendige i den danske velfærdsmodel. Jeg vil ikke stille mig uforstående overfor. Jeg forstår godt, at med den tjenestemandsreform fra, var det 68 eller hvornår det var, jeg kan godt forstå, og jeg kan egentlig også godt acceptere præmissen om, at der er noget at snakke om omkring traditionelle kvindefag, der får mindre i løn eller har fået mindre i løn end mænd. En del af forskellen ligger selvfølgelig også i, hvad man har forhandlet sig frem til i forhandlinger mellem arbejdsgiver og arbejdstager. Altså i forhold til, der er nogle ting, nogle områder har måske mere prioriteret lønstigninger, end de har prioriteret barnets anden, tredje sygedag osv. Altså, så det er nok... Det er svært at sige præcis, hvad der ligger hvor, tror jeg. Og skal man snakke løn? Ja, måske, men jeg tror også bare, at det bliver en utrolig besværlig debat at tage, og det er egentlig også noget, som jeg tror, det er farligt sådan at komme med alt for skarpe udmeldinger omkring, for der er utrolig mange ting, der spiller ind i, hvorfor tjener man, som man gør. Der er jo en naturlig løndannelse, der bliver skabt af udbud og efterspørgsel på arbejdsmarkedet generelt. Vi kunne også lette nogle skatter, så de fik flere penge udbetalt. Altså den vej, så kan man også godt sige, så får man lidt mere løn, når man betaler lidt mindre i skat. Et lønløft, det synes jeg ikke, staten skal blande sig i. Det skal være et anliggende mellem arbejdsgiver og arbejdstager. Lige nu mangler der jo hænder på arbejdsmarkedet, og folk synes, at det er svært at være for eksempel sygeplejerske, fordi der er for få kolleger. Ja, det vil sige, at folk har sådan nogle kaosvagter, hvor der er én sygeplejerske, der skal løbe for langt og for hurtigt. Jeg tror, den bedste måde, at vi kan gøre noget godt for at få flere til at melde sig, det er sådan set at skaffe nogle flere kolleger. Og lige nu der har vi blandt andet balladen på vores udlændingepolitik, der er skør, og gør, at der er en masse folk, som er for eksempel under uddannelse til sosuer og andet, som vi siger skal bo på Kærshovedgård, fordi at de er udvist, man ikke kan udsendes. Hvis vi gør op med nogle af de skøre regler på vores udlændingepolitik, kunne vi skaffe noget mere tilgang. Hvis vi gør op med nogle af de pensionsordninger, vi har, så folk ikke går for tidligt på pension, kunne vi skaffe nogle flere kolleger. Og hvis vi kunne hente noget mere udenlandsk arbejdskraft, kunne vi hente nogle flere kolleger. Det vigtigste her er at få nogle folk ind, sådan så man har nogle kolleger omkring sig. Så du tænker ikke, at det er et spørgsmål om højere grundløn? Lønnen spiller også en rolle, men det løser bare ikke det hele. Lige nu i dag, der er der jo altså ledige stillingsnumre, hvor du ikke kan skaffe folk. Og det er lige meget, hvor højt du sætter prisen lige nu. Vi konkurrerer på prisen blandt andet med Norge, der så giver 50% mere. Men når man så spørger folk, der tager som sygeplejersker, der tager til Norge, så spørger man, hvorfor gør du det? Er det penge? Ja. Det er sgu lige så meget det der med, at vi er tre sygeplejersker på arbejde i stedet for én, så man har tid til at passe sine patienter. Jeg kommer for at skal vaske dig for neden.
Som nævnt, så bliver en af de helt store politiske udfordringer i de kommende år, både at fastholde, men også at sikre nye uddannede velfærdsarbejdere, der kan tage højde for en demografisk udvikling med flere børn og ældre, og et sundhedsvæsen, der de senere år blandt andet har kæmpet med, at lavtlønnede ikke anerkendte sygeplejersker har søgt jobs andre steder end i det offentlige danske sygehusvæsen. Nu er det jo sådan, at jeg tror meget på, at man kan bruge pengene bedre i det offentlige system. Jeg tror på, at vi i en tid, hvor at vi gennem de sidste 3 år har fået ansat flere og flere, hvad hedder det, boglige hænder i det offentlige system, måske skal bruge dem mere på varme hænder. De boglige hænder er der brug for på det private arbejdsmarked. Det står og skriger på akademikere og journalister, og jeg ved ikke hvad. Det er der, at de skal ud i det private, og så skal vi have folk ind, der vil arbejde med de varme hænder. Og det er der, vi skal investere. Vi skal simpelthen omstrukturere og investere bedre. Vi mener, man skal gøre på arbejde på flere fronter. En af de vigtigste er, at der skal være ligeløn, det vil sige, at der skal være bedre lønninger til de her velfærdsmedarbejdere. Men det handler også rigtig meget om deres arbejdsmiljø. Så vi skal gøre alt for, at de bliver fritaget fra for eksempel administrative opgaver osv., og at vi så kan frigøre deres kræfter til det, som de virkelig er uddannet til og er gode til. Altså, det er jo en kæmpe udfordring, og den skal løses, hvis vi vil løse den krise, som vores sundhedsvæsen er i. Det er personaleproblemet, der ligesom er det første og det sidste, vi skal tage fat i. Altså, vi foreslår, at vi fra næste år afsætter 500 millioner til sådan en rekrutteringspulje, der både skal gå til at gøre det mere attraktivt og søge ind på uddannelserne. For eksempel det at give en bedre løn under flere uddannelserne, at man sørger for at give nogle tillæg til de mennesker, der allerede er i job, for at blive der og for at gå op i tid. Så fra næste år 500 millioner, og så fra 24 og frem 1 milliard ekstra om året til at rekruttere og til at fastholde det personale, der allerede er der. Og så bliver vi nødt til at forsøge at løse det på lidt længere sigt, og der foreslår vi så, at vi ind på forhandlingsbordet skubber 2 milliarder kroner, som de offentlige fagforbund sammen med arbejdsgiverne skal fordele til de grupper, der er længst bagud. Er det ikke kommet i karambolage med den danske model, eller hvad? Ja, men den danske model, den tager udgangspunkt i, at der er 2 sider på arbejdsmarkedet, og her er politikerne faktisk den ene side. Så når vi blander os, kan man sige, så blander vi os jo som de arbejdsgiver, der er på den ene side. Altså, den danske model for det offentlige arbejdsmarked er jo lidt speciel, fordi vi på en og samme tid er dem, der forhandler, og dem, der bevilger pengene. Derfor er det ikke at blande sig, mener jeg. Og det er helt nødvendigt at gøre noget, hvis vi skal have sundhedsvæsenet oven vandet igen. Jamen, i Socialdemokratiet har vi foreslået en 15-årsplan for hele velfærdssamfundet. Og det tror jeg er afgørende, fordi vi kan ikke længere bare nøjes med at skrue på de små knapper. Vi er nødt til at se samlet på, hvordan arbejdet organiseres, og vi er nødt til at se på arbejdsforhold og herunder løn for velfærdsansatte. Når man så snakker løn, altså hvor hurtigt skal man så finde mere i løn til for eksempel sygeplejersker, som jo har opgivet på den sidste år? Vi skal selvfølgelig afvente lønkomiteen, der lige nu sidder og er ved at afdække, hvad er egentlig op og ned i alt det her. Og så er der jo overenskomstforhandlinger på det offentlige område i 24. Og det er jo derhen af, vi må se, fordi det er selvfølgelig ikke, løn skal ikke vedtages inde på Christiansborg. Det er arbejdsmarkedets parter, der skal forhandle. Så ikke noget, som for eksempel SF de foreslår, men simpelthen målretter en pulje på 1 milliard eller 2? Men til hvem? Altså, det er jo det, der hele tiden er udfordringen i det her, fordi jeg ser ikke kun sygeplejerskefaget som værende nogen, der får for lille løn. Jeg ser også alt pædagogisk personal, pædagoger, pædagogiske assistenter og pædagogmedhjælper for eksempel. Men der er også fysioterapeuter, der er ergoterapeuter, der er skolelærer, der er alle faggrupper inden for det offentlige, der skal ses efter i sømmene. Og så skal det handle om valgkamp på en anden måde. I stedet for at låge guld og grønne skove, så har Enhedslisten inviteret aktive Vollsmosebeboere til at komme med input om, hvordan civilsamfundet kan bidrage til at bekæmpe kriminalitet blandt børn og unge. En ting, som gaden og bandemiljøet det kan give, så er det anerkendelse. Den første gang, man er ude og stjæle en scooter, og man kommer tilbage til drengene, og de roser en og klapper en på skulderen og siger, hvor du god, hvor du dygtig, sådan, hvor du sej, orale, og så videre. Det giver en glæde. Vi skal have folkene til at forstå, hvor vigtigt det er, at man er ind over det
deres børns foreningsliv, ikke? Eller fritidsliv. Hvad er det så for nogle fællesskaber, det er, de egentlig skal deltage i, hvor der er en god, solid fundering? Det er jo det, der er sådan lidt svært. Vi er med til alternativt valgmøde i Vollsmose. I stedet for at præsentere løfter om guld og grønne skove til et socialt udsat boligområde, så har Enhedslisten inviteret frivillige aktører fra bydelens foreningsliv til at komme med forslag til, hvordan partiet, nationalt og kommunalt, kan støtte initiativer, der kan være med til at forebygge, at de unge i Vollsmose bliver tiltrukket af kriminelle bander. Overskrifter, som vi jo har diskuteret mange gange før, blev mere konkret i forhold til forslag, man kan stille i byrådet og i Folketinget. Jeg synes, der kommer mange gode idéer frem. Det, som jeg vil tage med mig, det er først og fremmest det omkring et bæredygtigt civilsamfund. Det er det, vi har behov for i Vollsmose. Vi har behov for et sted, hvor foreningerne kan være rent fysisk, og det har behov for støtte, og vi skal også have penge til, at der kan være nogen, der er ansat i de her projekter. Det er vigtigt for os, at de unge her i Vollsmose ikke føler det som en hemsko, at de bor her. Der er også, hvad hedder det, anbefalet, at man direkte går ind og hjælper de unge fra udsatte boligområder med små jobs, med fritidsjobs. Fordi jeg mener, jeg har altid ment, at hvis vi skal løfte de unge mennesker, så er det meget vigtigt, at folkene er indover. Og hvis det ikke er der, så mister vi dem hurtigere. En af de mere succesfulde og langtidsholdbare foreninger i den udsatte bydel er Vollsmose Boxing, der udover stor sportslig succes med mange mesterskaber og landsholdsboksere, også arbejder med at udvise socialt ansvar, blandt andet ved at få forældrene til at tage del i børnenes fritid. Det er jo en god vej til at få dem væk fra de dårlige miljøer, ikke? Så finder de noget sundere fællesskab ind i noget sport, ikke? Og der savner jeg nogle gange, at forældrene er mere aktive og bakker deres børn op, ikke? I det sports, især deres fritidsliv. Vollsmose rummer også den gamle fodboldklub B1909, der også prøver at udvise socialt ansvar, blandt andet med deres sommerfodboldskoler. Men ellers er fritids-, kultur- og foreningslivet ikke noget, der syner af meget i en bydel, der trods alt rummer tæt på 9.000 indbyggere, der igennem 20 år har været udsat for skiftende boligsociale indsatser. Boligsociale indsatser, der tilbage i nullerne og den første halvdel af 10'erne, også prioriteret støtte til kultur og fritidslivet. Velkommen, og tak fordi der er så stor opbakning omkring det her. Billederne her er fra et Danmark spiser sammen arrangement i Vollsmose Kulturhus i 2017. I Vollsmose, der elsker vi kultur, og i vores kulturhus, så har vi ikke rigtig noget. Kulturhus, det har lavet meget god ting til vores folk her i den område. Kort tid før i nat, kulturhusets mange funktioner reelt blev sparet væk i en hovsa-sparerunde i Odense Kommune senere samme år. Og da et byrådsflertal året efter i 2018 vedtog at følge den nye såkaldte ghetto-lovgivning med en omfattende plan for tvangsflytninger og nedrivninger af 1.000 almene boliger, så forsvandt støtten til kultur- og fritids- og foreningslivet også ganske stille fra de boligsociale indsatser. Altså det var meningen, at der skulle være et socialt aspekt af de her planer, ghettoplaner osv. Det var ligesom det, der også var noget, som de legitimerede nedrivningerne med. Men der er ikke sket noget. Det eneste, der er, det er nogle beskæftigelsesprojekter, som man har sat i gang, og så er der kommet nogle penge til negativ social kontrol. Ellers er der ikke sket nogen sociale indsatser, der er ikke kommet nogen ungdomsklubber, der er ikke sket støtte til civilsamfundet. Altså, vi fik sidste år et lille beløb til foreningerne i Vollsmose, men der indførte man, at de her penge kunne ikke bruges til ansættelse af personale. Udover de nævnte Vollsmose Boxing og B1909, så er der et par øvrige idrætsforeninger og et kommunalt drevet ungdomscenter, der har åbent 3 eftermiddage og aftener på hver dag. Et udbud af fritidstilbud, der gør det muligt for kriminelle bander
at tilbyde noget andet og mere attraktivt for børn og unge, der også har forældre med lave indkomster. Jeg tænker, at civilsamfundet er helt afgørende, når det kommer til forebyggelse i forhold til kriminalitet. Det, som vi især hører her, det er, at fællesskaberne er virkelig afgørende, for at man ikke får lyst til at være en del af banderne. Så det er vigtigt med nogle gode, konstruktive, stærke fællesskaber, som man kan være en del af i stedet for. Og det er også vigtigt at have nogle rollemodeller, som man kan spejle sig i. Og rigtig mange af de her ting, det er jo noget, der skal løftes af civilsamfundet. Og derfor er det vigtigt, hvad kan vi gøre for, at civilsamfundet får de bedste rammer og betingelser at arbejde under. Og det er der ikke i dag, men hvad kan vi så gøre, før der kommer det? Det er jo helt vildt, hvor meget vi kunne rykke, hvis bare at vi gør 5 af de ting, som I har sagt her. Sagde Victoria Velasquez, der som andre har kunnet iagttage, hvordan det politiske fokus i Vollsmose i dag stort set kun har øjne på beskæftigelse og de mange fysiske forandringer, der har stået på i bydelen de sidste par år. Har du også en oplevelse af, at siden man lavede den her omfattende Vollsmoseplan, der har man ligesom måske i virkeligheden ladt Vollsmose i stikken? Det er meget min oplevelse, at man har gjort det. Faktisk så synes jeg også, der foregår en myte, som er meget absurd. Og det er, at ofte når nogen, jeg diskuterer med på gaden, så siger de, jamen vi kunne bare spare pengene, alle de penge, vi bruger ude i Vollsmose. Hvor at det er meget tydeligt, at der er en eller anden forståelse af, at vi bruger en masse penge på en masse projekter og indsatser i Vollsmose. Og det kan vi jo bare ikke se her. Det er ikke her. Så der er en eller anden ting, der ikke harmonerer med det syn, folk har, det de tror, der sker, og det, der så rent faktisk sker. Dem, der ved allerbedst, hvad der giver mening, det er folk, der bor her. Dem, der er allermest trætte af bandekriminalitet eller de ting, som der ikke fungerer, det er jo også folk, der bor her. Så egentlig er det jo lidt absurd, at man ikke i meget højere grad sørger for at inddrage beboerne meget mere. Når man som lokal tv-station har fulgt de mange indsatser, der er blevet iværksat og lukket ned igen af skiftende bolig-social-politiske ændringer, og samtidig er vidne til de voldsomme fysiske forandringer med nedrivninger og laden stå til lange perioder, kom nu, drenge. 2 og 2 sammen igen, ikke? 20 sekunder. Så kan det synes prisværdigt, men også naivt, at ville prøve at løse noget så svært som kriminalitetsforebyggelse med en hjælpende hånd til frivillige ildsjæle. Hvem har ansvaret for, hvordan det står til med foreningslivet og med civilsamfundet? På en eller anden måde kan det godt lidt blive hønen og ægget, fordi hvis man oplever, at det er rigtig svært at være frivillig et sted, så lader man måske være med det. Og omvendt, hvis ikke man oplever, at der er aktiviteter og en masse frivilligt, der sker, så kan det være, at man ikke prioriterer det så meget. Ja, så jeg ved ikke, hvad der er kommet først eller sidst, men i hvert fald så er det tydeligt at se, at der skal gøres noget, og derfor er det fedt, at vi har fået nogle konkrete forslag til, hvad det er, vi kan gøre. Altså det der er stort behov for, det er konkret nogle lokaler, et sted, hvor de her foreninger kan være. Der er mange klubber, der er lukket, der er også nogle klubber i de der bygninger, som er rivet ned. De er hjemløse nu, også andre, som gerne vil arbejde og som er ildsjæle. De mangler et sted at være. Et sted, som er deres, som de kan samles, som de kan arbejde. Det er noget helt elementært, der er behov for. Enhedslisten præsenterede sent fredag den 28. oktober en række forslag til, hvordan man kan bruge civilsamfundet til at styrke fællesskaberne i udsatte boligområder som Vollsmose. Og det har vi mere om i den næste udgave af TV Odense Min By, som du også kan se her på kanalen. Og så skal det handle om noget ganske andet. En samtale med nogen, vi holder af, så lad den være dyb. Næste gang vi giver et kram til nogen, vi holder af, så hold lidt ekstra godt fast.
gerne til kun mere end hvad behageligt er. Næste gang vi ser nogen i øjnene, så hold øjenkontakten. For memorer hvordan de øjne ser ud. Og næste gang vi holder nogen i hånden, så husk på, at det er livsglæde, det er kærlighed, det er samhørighed, og det er en følelse af, at man aldrig nogensinde er alene. Der blev tændt lys for kræftramte i Odense onsdag aften. Foreningen Stafet for Livet, der blandt andet støtter kræftens bekæmpelses arbejde med forskning, oplysning og patientstøtte, havde i den årlige cancer-uge, så en lyspose, der blev til en blomst på Platanpladsen mellem Domkirken og Magasinet i Odense Centrum. Men jeg synes, vi alle sammen lige skal kigge på den her smukke blomst i et øjeblik. Og så vil jeg meget gerne sige tusind tak, fordi I er kommet og melde, at aftenen hermed er ude. Og så lad os give hinanden en hånd nu. Det cancerugen slutter som de foregående år med et stort indsamlingsshow på TV2 lørdag aften. Det var det meste af, hvad vi valgte at vise i denne udgave af Udsyn Verden i Odense. Men vi kan jo ses igen og igen her på kanalen, hvor du også finder udmærkede programmer som Odense Min By, og så selvfølgelig Odense Ser Rødt. Så på gensyn somewhere, og husk lige sådan noget med kys. Hej. Coming, but I know change is coming.